Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til endnu en Slikmans video. Denne gang har jeg købt slik fra USA. Eller, jeg har købt slik fra en tysk butik. Jeg har købt slik fra en tysk butik, der sælger amerikansk slik. Så i dag har jeg købt 5 stykker amerikansk slik. Der er sgu kun 4 her. Og der er 5. Den her første, det er, jeg tror faktisk, det var meget større, der som på hjemmesiden. Den her hedder Airheads, og så grunden til, at jeg har købt den. Grunden til, at jeg har købt den, er fordi, der står White Mystery. Og jeg har det sådan lidt White Mystery, det lyder lidt nastigt, når man har den rigtige tanker. Så lad os lige, ej! Ej, nej! Så det er sådan noget karamel, et eller andet. Ligesom for at vide, ja, det er kokkens hjemmelavede dressing. Så har man bare ikke lyst til at spise det, altså bare fordi man ved det. Lad os bare, prøve, ja, det dufter meget godt, så lad os prøve at smage det. Jeg kan bare ikke lade være med at kigge på det og tænke på det eller andet. Det smager meget godt. Det smager ligesom det der marwam. Man kan få sådan en jordbærsmag med det der White Mystery. Hvorfor kalder de den det? Det er jo et klamt navn, altså. Næste ting. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det her det er. Chewing candy, det er, jeg gætter næsten på, at det er ret stærkt. Og så ligner det bare sådan nogle piller, man tager. Som om det er drugs eller sådan noget, man skal tage. Jeg troede faktisk, de var mere sådan pilleformet. Så mere, det ligner sig sådan jelly beans sagt noget. Jeg synes, jeg går ud fra, at de er meget stærke. Flavored chewing candy. Fierce cinnamon. Hvad det sådan er. Nu prøver jeg bare. Det er selvfølgelig som en jelly bean. Wow. Ej. Nej, nej. Det bliver en lille smule stærk. Sådan wasabi stærk. Og så er der så er kanelsmag. Jeg tænker bare sådan cinnamon. Er det ikke kanel? Ej, det er helt op i næsen. Så bliver sådan stærk kanelsmag. Nej, det er bare klam. Ej, hvor er det mærkeligt. Nå, næste ting. Der er rigtig mange, der har sagt til mig, at jeg skulle prøve de der warheads der. Men selve de der bolcher ting, der kunne man ikke få. Men jeg har købt noget string noget. Jeg har købt to. What? Har jeg kommet til at købe to af det samme, eller hvad? Sådan nogle warheads, string, et eller andet. Og det skulle være ret surt. Men ikke stream. Er det ikke stream? Hvorfor? Hvor er det altid sådan noget sukkerstas? Nå, men så sådan her ud. What? Jeg er lige gået op for mig, at den er mild sur. Og det er den anden pakke også, jeg har købt. Ikke så surt, som jeg håber på, men svær var meget godt. Bare lige for meget sukker på. Lad os bare tage den anden warhead, så. Ja, det er den anden warhead. Den er så også kun mild sur. Jeg troede, jeg havde... Jeg troede, at de er ekstra sure. Men det her, det var bare sådan nogle cubes i stedet for. Jeg skylder jer en ekstrem sur warhead. Bare sådan nogle små sukker nogen. Det er sådan semi-sure. De der, når de er mildt sure, så laver de ikke op til deres navn. Nå, så den sidste ting. Igen, jeg ved ikke, hvordan det smager. Jeg har kun købt det, fordi det så bare klamt ud. Hvis man ligesom mig, ikke kan lide øl. Det her, det er root beer karamel ting. Der er rigtig, altså made with real, et eller andet root beer. Og jeg bruger mig ikke om øl. Det er meget syntetisk. Som der ikke er øl, det gør det. Sådan der ser ud, sådan, det ligner faktisk til cola. Et eller andet. Okay, det er mærkeligt. Det smager ikke noget. Men det har en mærkelig sådan... der kom noget der. Kan jeg også tale mere. Den har ikke nogen... Den har sådan en syntetisk smag. Meget mild. Og sådan slurer det, så er der ikke nogen smag. Og så bagefter kommer der sådan en eftersmag. Men det smager næsten ikke noget. Det var kedeligt. Det var kedeligt. Det var kedeligt. Men jeg skylder jer en sur warhead. Det må huske på. Jeg håber, at den episode vil skrive også. Måske like. Og husk, hvis jeg har nogle forslag til flere klamme ting, skriv dem ned i comments. Hej hej.